En højtryksrenser kan være en uundværligt stykke værktøj, hvis du fx skal vaske bilen, rengøre dine landbrugsmaskiner, vaske stallen ned eller bare gøre dine havemøbler rene. Der findes rigtig mange forskellige højtryksrensere på markedet, og det kan være svært at vælge den rigtige model til netop dit behov. Derfor har vi valgt at inddele vores højtryksrensere i 5 kategorier, så det bliver nemmere for dig at vælge. De 5 kategorier, vi har valgt at inddele vores højtryksrensere i, er professionelle højtryksrensere, semi-professionelle højtryksrensere, hedevandsrensere, benzindrevne højtryksrensere og højtryksrensere til hobbybrug. Det er hovedsageligt kombinationen mellem kvalitet på maskinen, hvor stort trykket er, og vandmængden, der kommer ud af maskinen, der afgør, hvilken kategori de forskellige maskiner tilhører. Professionelle højtryksrensere kan levere en stor mængde vand i minuttet, og derved udføre opgaven med et lavere tryk. Dermed reducerer du belastningen på den overflade, der renses, men du opnår stadig en god renseeffekt. Denne type højtryksrenser er specielt velegnet til dig, der skal vaske stallen ned. Disse professionelle maskiner kræver, at du har adgang til 32 eller 16 ampere stik i nærheden. Hvis du vælger en af de helt store modeller med 32 ampere tilslutning, får du her en maskine, der leverer hele 30 liter vand i minuttet. Hvis du derimod vælger en af de lidt mindre modeller med 16 ampere tilslutning, får du en maskine, der leverer ca. 22 liter vand i minuttet. De semiprofessionelle højtryksrensere leverer en lidt mindre vandmængde i minuttet end de professionelle maskiner, men er stadig meget velegnet til de større opgaver i dagligdagen. Disse maskiner kræver en 16 ampere tilslutning. Hedevandsrenser er en højtryksrenser, der varmer vandet op, så du nemmere vasker fedt og olie af f.eks. dine landbrugsmaskiner, din traktor eller din ATV. Når du først har prøvet at vaske fedtet og beskidte genstande af med en hedevandsrenser, så vil du aldrig bruge andet igen. Vores udvalg af hedevandsrensere består af flere forskellige modeller. Benzindrevne højtryksrensere kan bruges flere forskellige steder, som f.eks. en vaskeplads, der ligger langt fra dine bygninger, da du ikke har behov for et strømstik i nærheden. Også her kan du vælge mellem flere forskellige modeller. Hvis du blot skal bruge en højtryksrenser til små opgaver, kan en af vores hobbymaskiner være en god løsning for dig. Maskinerne er konstrueret med henblik på at løse små opgaver, såsom at vaske havemøbler, drivhuse eller lignende. Her finder du to meget forskellige modeller i vores sortiment. En kraftig model for IPC på 150 bar og 8,5 liter i minuttet, samt en lille handy batteridrevet højtryksrenser fra Makita på max 80 bar og ca. 6 liter i minuttet. Her kan du selv bestemme, om du vil koble maskinen direkte til vandslangen eller bruge den medfølgende 50 liters tank.